Og hvis der er nogen, der mens de ser kampe, lige får lyst til at købe noget hos Bullersport, så lukker de kvart over 2, så man kan stadig nå det. Ja, det er fint. Gå på de lår, Alex. Lår. Low kick. Martin Vådskov Farve. Lasse Andersen, Extreme Fight Club, Fredes holder sig klar. Low kick. Videre. Alex, low kick. Han har ikke lavet et eneste low kick. Kom nu. Low kick, Alex. Der! Kom på det ben der! Videre på benet! Ja! Bliv ved på de ben, Alex! Ja, videre! Der, ja! Opå! Kom igen! Og bliv ved! Ja da! Low kick! Fremad! Videre! Ja! Er det godt, Mikey? Op med de hænder! Op med hænderne! Du er ikke træt endnu, Alex. Der er plads til det frontspark i hovedet. Der, ja! Videre dernede! Videre! Videre dernede! Kom nu, Alex! Kom så, bliv ved, Alex! Ja! Ikke skubbe, Alex! Der, ja! Der, ja! Dernede! Ja, kom igen! Godt, Alex! Fedt. Øj. Videre ned på det ben der! Ja! Der, ja! En til! Ja! Low kick! Bliv ved, kom så! Han er tæt på med lige frontspark. Kom nu med det low kick! Dernede! Videre! Kom nu det sidste, Alex! Hey! Gør det igen! Tag ham ud! Ja, videre! Godt, Alex! Sådan, Alex! Flot, Alex! Alex Basse Bertelsen vinder kampen. Sådan, ja. Gå. Så slap af. Videre.